Godmorgen alle sammen, og velkommen til den her video. Jeg har sovet med fletning, olie i håret, serum i spidserne. Derfor ser jeg lige sådan her ud. Det er en ny dag. Jeg skal vlogge i dag. Det var meningen, jeg skulle vlogge i går. Men jeg var simpelthen... Jeg har aldrig været så træt i mit liv, tror jeg ikke, som jeg var. Fordi nogle gange, som er sådan, fuck, jeg er træt lige nu, så går man i seng, så går det nogle timer, og så har man det fint. Det var hele dagen. Hele dagen. Så jeg fik lavet absolut nul og niks. Så i dag er det en ny dag. Jeg vil vlogge. Det bliver en hyggelig dag. Klokken den er 9:30. Jeg har været nede i Netto og handle ind, fordi at jeg skal hen til min søster og niece, fordi at min mor og far kommer fra Jylland i dag her til sådan eftermiddag. Eftermiddagskaffe-agtigt, bare lige hygge. Jeg tror, de synes, det er lang tid siden, de har set pigerne. Jeg har jo lige været hjemme i Jylland, men det bliver bare virkelig, virkelig hyggeligt. Peter, han er faktisk i Jylland lige nu. Han er i Jylland med sin far og sine brødre, så han skal ikke med. Men jeg har lovet at bage kanelsnegl. Jeg har bagt Frederikke Værns, jeg er ikke helt sikker, hvordan man siger det, hendes kanelsnegl med fløde over i sidste uge. Postede mig også på min story, og de smagte bare så godt, som min mor har spurgt, om jeg ikke ville bage sådan nogle og tage med. Så det er jeg i fuld gang med. Det eneste er bare, at jeg har lige været nede og købt det her smør, og det skal være blødt. Så nu har jeg stillet en pakke under min kop kaffe og en pakke over min kop kaffe. Jeg ved ikke, om det er lidt ulækkert, hvis der kommer lidt kondens ned i. Ellers må vi gøre sådan der. Og så er jeg lige ved at varme noget mælk herovre. Det er nemlig first step. Jeg skal nok lige linke den her opskrift nede i beskrivelsen, fordi at det er de bedste kanelsnegle, jeg har smagt i mit liv. Og det, der gør, at de bliver så gode, det er, at de bliver bagt med fløde ovenpå, så de er virkelig også usunde, men det er et life hack. De bliver så mushy og bløde. Okay, jeg har lige været så effektiv. Klokken den er 20:11. Jeg har redigeret en hel video, lavet thumbnail, og så bare lige trykke upload. Så har jeg fået de her hævet. Nu har jeg lige lagt nogen op her, fordi der var sindssygt mange. Jeg mangler et større et eller andet til at have dem i. Og de skal i ovnen nu. Jeg har også lige taget mig et hurtigt bad, imens de er hævet. De skal nemlig hæve igen, når de er blevet foldet, eller hvad man siger. Så nu er det tid til, at der skal fløde over. Mums. Hælder vi bare lige sådan. Skal der lige være nok til dem alle. Jeg tænker, at vi skal spise dem her i dag, og så får Line og Mark og pigerne denne her, og min mor og far får denne her. Og så det her, det er nu ekstra til os. Det bliver bare lige uden fløde. Så det ser sådan her ud. Det er stor produktion, og det her det er bare opskriften. Altså sådan, når man følger opskriften, der bliver virkelig til mange, og de bliver kæmpe store. Så de skal ind i ovnen nu i 23 minutter, mener jeg, da jeg giver dem. Time to do my makeup. Og jeg vil lige se videoen igennem imens, fordi jeg har gemt og uploadet. Den kommer først op senere, men jeg har ikke set den igennem endnu, fordi det havde simpelthen ikke tid til. Jeg kunne bare lige tænke på, at jeg er lidt stolt af mig selv faktisk, fordi jeg havde tænkt, fordi jeg havde en total off-dag i går, og så ville jeg bare ikke kunne nå at redigere en video, for jeg også skulle bage og skulle se min familie, og jeg var sådan, okay, så er det fair, at jeg lige misser en torsdag, fordi at jeg har, jeg tror det er 2-3 måneder nu, hvor jeg har uploadet hver tirsdag, hver torsdag, og så har jeg også lige tilføjet søndag i sidste uge, så nu kommer der 3 videoer op om ugen, så jeg var sådan, så er det også fair, hvis jeg lige misser en torsdag. Det er også okay at have en off-dag engang imellem, som jeg virkelig havde i går. Nu nåede jeg det hele alligevel, og det er jeg bare virkelig, virkelig glad for. Altså, det giver mig lidt mere ro, fordi det er jo mit job, og jeg vil rigtig gerne se på det som et job, og jeg vil gerne gøre mit job ordentligt, eller hvad man siger. Så jeg er virkelig glad for, at jeg endnu ikke har misset en dag. Det synes jeg bare lige er lidt dejligt. Jeg synes virkelig, at jeg har været produktiv her til morgen, og det havde jeg bare brug for efter sådan en lortedag, som det lidt var i går, hvor jeg virkelig udrettede nul. Og det er også fair en gang imellem at have sådan en dag, men ja. Back on track, og det er skønt. Så er der altså kage. Jeg har lige puttet dem alle sammen op på en bakke, fordi de er stadig varme, så jeg var sådan, man skal bære alle dem. Og så puttede dem i en pose, og så tager jeg flormelis med og putter på derovre, for jeg skal afsted nu. Og de er ikke kolde nok til, at jeg kan putte det her på. Okay, lad os komme afsted. Jeg tror lige på vej derhen, så vil jeg lige høre ugens episode igennem, fordi den kommer ud i morgen. Og jeg har ikke hørt den helt færdig, og det er Franne, der har redigeret nemlig, så den skal jeg lige have hørt igennem. Nu skal jeg lige se. Jeg har nemlig hørt halvdelen. Okay, nu har jeg den. Okay, let's go. Jeg er fremme, og jeg er simpelthen nødt til at give en anbefaling. Jeg har kigget på mine læber ind i et bagspejl flere gange, og sådan, wow. Det er et flot shine. Det er denne her, jeg lige har fået fra The Inky List. This one, det er en et eller andet plumbing lip balm. Og den er bare så flot på. Nu skal jeg lige have lidt mere. Og den holder længe.
beautiful. Den har også en lidt farve i sig. Og jeg synes virkelig, den er smuk. Men nu vil jeg lige gå ind, og så skal jeg nok lige vlogge lidt derinde fra os. Men jeg bare lige hygge nogle timer med min family. Skal mormor se, om hun kan finde ud af at lave det færdigt, eller hvad? Ej, nu er du træt. Det må du godt. Nu skal vi ovenpå have koncert af pigerne. I har øvet en dans. Så har vi spist kage. Vi har fået frokost og kage. Klokken den er 3:05. Jeg tror bare lige, jeg har sådan en time mere. Ser vi der ikke der nøje ud? Nej, vi går også. Nå, okay. Det er lige nu, hun har bagt pizza dig på sag. Den er hævet helt vildt. Shit, mand. Yeah, wee! Du ender helt inde i blomsten. Det er virkelig jeg vidste ikke, at de blev røde om efteråret. Det vidste jeg faktisk heller ikke. But I love it. Mili. Er du en... Nej, ikke længere op, vel? Er du en bandit? Der er ikke plads til mig. Yeah! Er der ikke plads til dig? Ja. Skal du også ind? Ikke længere. Banditter. I er nogle banditter. Det er hårdt, det her. Vi er ved at tegne en cykelbane til pigerne. Allora? Det er hårdt og noget helt andet. Sådan skal det. Vi kommer først i mig. Du er godt nok hurtig. Jeg. Yes. Sådan. Yes. Skarpsving. Prøv at se en god bane, vi har lavet. Så er der vaskehal. Og der er parkeringsplads. Så er der også hænkebane indbygget. Og der er en tankstation. Det er den, jeg har lavet. Den er altså ikke særlig flot. Jeg har stadig det forkert. Og så er der McDonald's herovre. Og der er en blomsterhandler. Og så lever en vask. Ja, det er bilen. Ja, hej. Pigerne har fået is af mormor. Det er de gode. Ja, de er faktisk gode. Det er dem, der var bananer i pyjamas. Ja, ja. Med dem med banansmag. Mm, den er så god. Bananmor. Det er jordbær. Ja. Ja. Hvad farve er din, Millie? Jysejød. Ja, jysejød. Jysejød. Hvad har du fået, Laura? Hun en banan. En banan. Det skal nemlig også spises. Nå, hvor er du sød. Har I været på tur med morfar? Okay. Så skal morfar have en tur. Nej, det tør jeg sgu ikke. Jo, prøv. Nej, for nej, det tør jeg simpelthen ikke. Hvorfor? Det har du ikke styr på. Så kører vi, så skal vi ligge og sådan. Det tør jeg simpelthen. Nej. Hvorfor du ikke skal? Hvad så, putte? En mere? Her, du kan få resten af mosters. Vil du ikke spise resten af stedet, Mille? Det var Laura, der havde den helt anden. Der er lige nummer to is. Det går ikke, Mille. Du må mærke den. Nej, jeg skal bare af. Jeg skal bare af. Ui! Kigger du også af? Hej. Bare på toilet. Klokken den er blevet 5 eller sådan noget. Lidt i 5. Og jeg vil faktisk til at komme hjem ad, så jeg ikke er hjemme alt for sent. Jeg er kommet hjem igen. Det er faktisk været lidt tid siden. Jeg var bare lige tog lige en lille slapper, efter jeg kørte hjem. Det er alligevel sådan en times køretur. Men det er blevet tid til, at jeg skal have mig noget aftensmad. Jeg har faktisk ved at være ret sulten. Og den her uge, der har vi heldigvis Factor endnu en gang. Det er sådan tredje, fjerde uge, vi har det. Det er så dejligt. Især den her uge, der er alene hjemme de fleste aftener. Og når jeg er alene hjemme, så har jeg bare nul motivation til at lave mad til mig selv. Og derfor er det bare sindssygt dejligt at Factor, hvor maden er lavet for en. Nu skal jeg vise jer, hvordan det ser ud, hvis I ikke kender til det. Jeg har dem lige her inde i køleren. Der er dem her tilbage. Der er noget mexicansk inspireret bønnebowl. Det er sådan lidt chipotle-agtigt. Så er der sådan en bolognese. Den har jeg spist i frokost. Den ene af. Og så er der laks i cremet. Et eller andet sovs. Og ja, det er det. Og jeg tror faktisk, at jeg tager den her laks. For det første synes jeg, det er en flot indpakning. Jeg kan godt lide at have den liggende i køleskabet. Og så gør man altså bare sådan her. Nu skal I selv se.
Det ser virkelig lækkert ud. I sådan noget cremet et eller andet. Nu skal jeg lige fortælle jer helt præcis, hvad det er. Bagt laks i cremet chilisauce, cherry tomater og zucchini med sesam. Fuck, hvor lækkert. Så tager man altså bare lige en gaffel. Poker nogle holes. Like so. Hvis man har en mikrobølgeovn, så skal det have 3 minutter i mikrobølgeovnen. Det har vi desværre ikke. Altså, det burde vi faktisk have. Det har vi bare ikke. Så jeg tænder min ovn på 200 grader varmluft og putter den ind i ovnen i 20 minutter. Og så kan man vist heller ikke klage. Det kunne ikke blive meget nemmere. Jeg elsker det både sådan en uge som denne uge, hvor jeg er alene hjemme, men også når Peter er hjemme, fordi jeg synes tit, at vores hverdag bare flyver afsted. Dut, så klokken lige pludselig 8 om aftenen, og vi har ikke tænkt på aftensmad endnu. Her, der skal vi ikke engang tænke på, hvad vi vil have. Vi skal ikke tænke på at stå og lave det. Der er ikke noget oprydning. Der er bare sådan mere tid til alt andet, som vi meget hellere vil bruge vores tid på. Så hvis jeg ikke kunne tænke jer at prøve det, så kan I altså bruge min kode FISKERFACTOR, eller I kan scanne den her QR-kode, der er lige her, eller tryk linket ned i beskrivelsen, og så kan I altså spare 20% på jeres første ordre. Nej, det er løgn. 40% på jeres første ordre, og 20% på de 4 næste. Så det er altså ret mange penge, man kan spare. Og jeg kan ikke anbefale noget mere end FACTOR. Det er en lifesaver, og vi absolut elsker det. Nu er det ikke hver uge, vi har det, men sådan de uger, vi skal have det, så er vi sådan, at vi skal have FACTOR den her uge, og det er bare luksus. Og i mellemtiden, så vil jeg lige tage opvasken, fordi den efterlod jeg, inden jeg tog afsted til min søster. Så prøv lige at se det her. Og så har jeg også det her med hjem, og dem her, det var lidt ærgerligt, de skal lige i en pose. Så lad os klare den her. Det er virkelig sådan, at opvasker træls, jeg ikke tog med det samme, fordi det er sådan noget, der sætter sig fast. Dinner ready. Og det dufter virkelig, virkelig godt. Her er det. Det eneste er, jeg er ikke så god til at anrette det her. Så skal vi have det her chili sauce. Med tomatoes. Okay, jeg kan simpelthen ikke anrette det her flot. Voila, så er der simpelthen laks på no time. Jeg elsker, man ved, at man får et lækkert hjemmelavet måltid. Det er ikke lavet det her hjemme, det er hjemmelavet, og det er frisk lavet. Og så har vi også valgt, det tror jeg, det har jeg fortalt jer på gangen før, men vi har valgt dem, som der er under 560 kalorier. Så man ved også, at der ikke er for mange kalorier i, hvilket jeg synes er dejligt, at man ligesom vælger et sådan sundere alternativ, fordi man opdager det seriøst, ikke? Man kan også vælge sådan noget chef's choice og vegetarisk, hvis man er til det. Og der er mange forskellige ting. Jeg synes, I skal gå ind og tjekke det ud. Nu vil jeg i hvert fald simpelthen spise det her og drikke en lille Pepsi Max selv. Jeg er færdig med at spise. Det er ærligt talt et af de bedste Factor meals, jeg har fået. Det var godt nok lækkert. Mums, det var sådan helt creamy. Og så det der laks og sådan noget af det der chili-osteagtige sauce oven på det der zucchini. Det var fucking lækkert. Klokken er ved at være mange, og jeg havde egentlig planlagt, fordi at jeg jo alene hjemme, så jeg havde planlagt, at jeg gerne vil have en self-care night. Så det vil jeg gå i gang med nu. Det er noget af det bedste, jeg ved, når jeg er home alone. Og jeg gjorde det rigtig meget, dengang jeg boede alene, så... Jeg har fået min yndlingssweatshirt på, det er faktisk Peters, jeg købte, da vi var i LA i år, men jeg tror, jeg har brugt den mere end den, jeg lever i den herhjemme. Jeg har fået fjernet min makeup, og så vil jeg få min ansigtsmaske på. Jeg tænker faktisk, jeg vil ligge, det er... Den her har jeg lige fået den anden dag. Det her mærke, og hvorfor det er lidt i tvivl om, hvordan man udtaler det. Men det er en moisturizing maske med greb. Den skal kun sidde på i 10 minutter. Og det er som om, altså jeg slasker mit ansigt ind i moisture. For tiden, for jeg kan godt mærke, at det vil blive koldere. Som om min hud bare ikke kan finde op. Jeg vil gerne have altid have en lille glød. Prøver vi med en fugtgivende maske. Det er nok også fordi, at jeg bruger ret meget scrub til mit ansigt. Man kan også godt se, at jeg snart skal til at have min mens. Okay, jeg tror altså, vi lader den sidde mere end 10 minutter, bare fordi, at det har jeg tid til. Og så vil jeg gå ud og få lavet mine toes. Jeg tror, jeg vil gøre det lidt hyggeligt, fordi jeg skal sidde på jorden i ret lang tid. Så jeg tror, jeg vil gøre det lidt hyggeligt i stuen. Så er der i hvert fald lige med at trække for, fordi at jeg går rundt uden bukser på. Sådan. Så ser det også bare automatisk hyggeligt ud. Jeg har også tændt stearinlys rundt omkring. Så skal vi lige have tændt noget bedre lys her. Den der. Og så slukker jeg den store.
så er den der instant hyg. Jeg har alle mine ting her i. Jeg vil faktisk gerne have organiseret det lidt bedre, fordi jeg bruger det ret tit. Og jeg er virkelig, virkelig blevet glad for at lave min egen negl. Jeg har lige lavet min egen tånegl, så det er første gang. Men nu vil jeg lige få pakket de ting ud, jeg skal bruge. Så har vi mit lille setup her. Jeg har bare taget en hvid, fordi det kan jeg faktisk bedst lide på tæerne. Base coat, hvid neglelak og top coat. Og så har jeg min lampe her. Jeg har fået sidste lag på. Jeg har stillet lille serinlys hernede. Jeg kan ikke finde ud af, om det er lidt dumt med sådan produkter, men så kunne jeg se lidt. Og her kan I lige se free toes. Og nu øver jeg mig, og jeg kan godt lide den her lille proces. Jeg har jo længe lidt efter sådan en lille hobby. Jeg vil også gerne begynde at male og sådan nogle ting. Jeg vil gerne have sådan nogle små sådan kreative ting. Og jeg synes også, at jeg laver negle, det er også en kreativ ting. Det er min nye hobby, og jeg kan virkelig godt lide det. Jeg er ikke helt så god endnu. De her negle, de er altså ikke helt on fleek, så de skal også snart fixes. Men det bliver ikke i dag, for det tager mange timer. Så har jeg fået min ansigtsmaske af, og min hud føles virkelig sådan helt bouncy i det. Virkelig lækker. Og nu tager jeg denne her Hyaluronic Serum. Den har jeg brugt i nogle dage, sådan siden jeg fik den. Denne her, som er Creme Soubé, hedder den. Jeg synes, det lyder så lækkert. En Soubé Moisturizer. Og den har den lækreste tekstur. Den er virkelig en lækker, sådan lidt Soubé-agtig. Se om jeg kan fornemme det. Ej, det er sgu nok svært at fornemme. Især når den ikke zoomer. Den er bare sådan virkelig blød i det. Det er skønt. Ud af de her bumser, så synes jeg virkelig, at min hud er god for tiden. Og det sidste step, som jeg har tilføjet nu her, hvor det er vinter, det er en olie, og jeg putter den på hver aften. Eller hver aften, siden jeg har fået den. Jeg har lige fået den fra det her Grums, og det er sådan en kaffeolie, som dufter også af kaffe, og det synes jeg faktisk er meget lækkert. Og jeg bruger også en ansigtsscrub herfra, jeg også fik, som der er virkelig lækker. Det er sådan en kaffe, altså hvad hedder det? Kaffegrums. Det er jo bare grums, og sådan en olie i. Og så er det bare naturlige olier fra kaffen, jeg ved det ikke helt. Virkelig lækker i hvert fald. Den her bruger jeg faktisk også om morgenen. Der bruger jeg bare lidt mindre, og så blander jeg den med min dagcreme. Her om aftenen, så kan jeg godt lide at sådan lægge lidt tykkere lag. So delicious! Jeg vil bare så småt gøre mig klar til at sove. Ej, så lige med ud, for jeg begynder at tage vitaminpiller, og der er faktisk mange, der spurgte på min story, hvilke vitaminpiller, så det kan jeg lige vise jer. Jeg har gjort det, at jeg har stillet dem frem på køkkenbordet, så jeg ikke glemmer det nu, men jeg lige vil glemme det alligevel. Jeg har stillet dem her, og jeg synes ikke, det er det flotteste, men det er meget bedre, end at de er gemt væk i et skab. Det gør altså, at man lige husker det. Dem, jeg tager, det er dem her. Det er dem, jeg mindst kan leve uden. Det er magnesium plus B6. Og hvis I kan huske sidste år, der snakkede jeg en del om dem. Det gjorde så meget for mit humør, og det er fordi, at B6 skulle være ret godt til sådan at kontrollere ens hormoner. Så dem her tager jeg. Vitamin D. Dem her fik jeg en helsebiks. Hun sagde, at der var rigtig meget vitamin D, og det er jeg altid i underskud af. Den har sgu været rigtig gode fra Purasano. Bare købt i helsebiksen eller et eller andet. Så tager jeg zink 3, det fik jeg ud af en, hvor jeg fik sådan en lymfedrænende massage, at jeg skulle. Så tager jeg omega 3, det skulle det. Multivitamin, den her fra Spektro, skulle være rigtig god. Og så er jeg lige begyndt at tage ashwagandha. Og jeg har lavet min research på det. Jeg har gået i gang med det før, men stoppede efter et par dage, fordi jeg blev lidt bange af det research, jeg læste. Men sådan som jeg har det lige nu, der virker det til, at ashwagandha skulle være rigtig godt for mig. Og jeg har virkelig lavet dybdegående research. Jeg ved godt alle de ulemper, der også kan være ved det, så det er ikke noget, I skal begynde at tage. Det er bare et naturligt tilskud. Det er meget naturligt. Det er lidt fra Indien. Indisk ginseng. Men lav lige også research, inden I tager det. Jeg ved bare, at det er rigtig godt for mig, fordi at jeg døjer med en del angst for tiden. Det har jeg ikke rigtig snakket om. Jeg snakker om det lidt i podcasten, men ikke rigtigt. Så derfor tager jeg altså de her ashwagandha. Jeg begyndte på det i går. Håber, at I kunne lide den her video. Prøv at se, der glow, det kan ikke komme over. Hvis I har sat med hertil, så gå ned og skriv glow. Og så ses I bare i min næste video.